Hej. I dag vil jeg godt vise jer lidt om min have. Hvis jeg lige følger den med stå. Så åbner der. Og så tager jeg lige jer, okay? Er det i orden? Jeg håber, at det er i orden. Så det skal nok vise jer. Se, det her, det er min have. Er den ikke flot? Se, og ligger der en af mine hus. Mine forældre, de er rige. Jeg er så rig, jeg er. Jeg er fucking rig, jeg er. Jeg er fucking rig. Så det går godt nok. Det går hos os. Nu tror jeg lige, de skal komme med. Okay. Så. Tak for den gang, alle sammen.